Vloggen, Vloggen, Vloggen. Hallo. Mig her og min hund. Min lille trundehund. Vi er ude og gå en tur. Jeg kan ikke se mig lige nu, selvom der er gadelys. Så min lille trundehund. Altså min sille. Min sillehund. Så han siger rigtigt. Hun vil gerne ud og gå en tur, så jeg gik en tur med hende. Kom hund. Sille, kan vi ikke bare aftale, at du opfører dig pænt over for mig? Hvordan du siger hun? Ej, what the fuck? Så er der en bil. Spooky. Nu vil jeg tilbage om lidt. Okay, jeg er tilbage. Den kørte lige så snart, at jeg kom over til den. Så jeg tror, de er bange for mig. Personen er bange for mig. Det er fordi, jeg er min mor. Så ekskæreste kørte sådan en bil, og han var sådan en bøsse ting. Eller hvad der? Han havde et crush på en anden en. Kan man vel godt kalde det. Så fik jeg en snap. Ej, hvor hyggeligt. På sådan en lille aftentur. Så, ja. Bare sådan en lille ting. Det er faktisk bare en ring. Kan man godt kalde det. Sådan jeg har lavet, og så spraymalet. Jeg har lavet, smeltet nogle ting, jeg har farvet. Noget jern og sådan noget. Smeltet det op. Gjorde på en skole. Jeg spurgte, hvad jeg ville lave, så sagde jeg bare, at jeg ville lave et for sjov knogejern. Okay. Der kan du ikke så slå igennem væg. Så. Og så fik jeg det sendt fra Kina af, fordi Dan, de gik sådan i stykker, så jeg skrev til Kina, kan I lige lave det her for mig, og så skrev de tilbage, ja, det kan vi godt. Fik jeg sendt gratis. Alt var gratis, så. Ja, nu vil jeg gå op til en tank-agtigt, fordi det er min hund, der gerne vil. Den bestemmer vejen. Jeg skal faktisk sætte pis. Sille, du underlig hund. I hvert fald. Jeg er klar til, hvis der lige pludselig kommer sådan nogle ting, der hopper frem. Så bare, også kniv i lommen og i munden. Det er fordi, jeg arbejder. Jeg arbejder derhjemme, og jeg skærer masser af ting op, og så har jeg lidt forskellige ting. Farlige ting. Køb en bus. Fuck politiet! Så. Fuck, laver du hund? Den kan virkelig godt lide sne i min hund. Ej, hvor sjovt. I hvert fald. Jeg har... nu kan I godt nok ikke se mig igen. Vi går herover, Sille. Fuck dog, is. I hvert fald. Jeg har fået en MacBook af nogen, der står opstallet nede ved mig. Og der mangler en oplader til den, og jeg har bestilt en oplader, en gamermus og alt muligt sjovt til den. Så jeg kan komme til at optage spil igen. Sådan at jeg ikke skal bruge min skolecomputer til det. Nu ryster jeg godt nok lidt. Fuck det. Men for at jeg ikke skal bruge min skolecomputer til det. Og det håber jeg, at vi sætter meget stor pris på, at jeg vil bruge en fucking MacBook til. For at I kan blive tilfredsstillet. Og ja. Og det og Farmerboy, eller det Farmerboy, eller Farmerboy.dk. Ej, nu kommer der en bil igen. What the fuck? Nå, men i hvert fald, jeg vil gerne sætte nogle videoer op, men det bliver jo nok Roblox. Fordi at den idé, som spil som den skolecomputer, jeg har, den kan jeg spille. Uden at jeg skal bruge sådan en kode fra skolen af.
så i hvert fald. Det er sådan set lidt det, som der kommer til at uploads. Men det betyder så også, at I ikke kan høre mig, hvad jeg siger. Og det er jo sådan noget rigtig lort for mig, kan man vel godt sige. What the fuck? Så er der nogen, der har sex inde i vinduet. Så er det sjovt. Se, det er egentlig en film. Nå. I hvert fald, det er nok det, der bliver uploadet. Så vil jeg bare... Ja. Faktisk bare sige det, og... Og jeg fryser. Det er også en af grundene til, at... ja. Også en af grundene til, at jeg vil optage lidt. Fordi at hunden den går der. En border terrier har en mere, og så er en tysk rorråd. I hvert fald, det er de videoer, der kan blive uploadet. Så det bliver kun Roblox. Så fordi at jeg har indlaget optageprogram, der jeg kan installere på den, så de også kan høre mig. Så men det bliver med MacBook, jeg vil gøre det. Så for det meste kommer der Roblox, hvor I ikke kan høre mig, og så kommer der vlogging-kanaler. Vlogging-kanaler. Og vlogging-kanaler. Vlogging-videoer. Så... Ja. Det er faktisk bare det, jeg kan lægge op. Fordi at den anden computer, jeg brugte til at lave Minecraft-videoer, og alt de der sjove andre videoer med spil. Den har min anden storebror så taget. Nu har jeg hårdt på min head. I hvert fald, den har han taget. Så jeg kan ikke lave de videoer. Og ellers så kunne jeg også lave CSGO-videoer og alt muligt halløj. Så men på grund af det, så kan jeg ikke. Og der er sådan en Fiat 500 med alle mulige med racerstil. Ej, jeg føler virkelig, at der er en, der går efter mig. Hund, du må ikke gå op, op i haven. Nå, i hvert fald. Det er det, der kan komme op. Okay, der var kommet en ud fra deres højse løjse. I hvert fald, det var det, jeg ville sige. Og så vil jeg sige, at... hver gang der kommer nogen video op, så er det fordi, at hvis jeg ikke har tid eller noget som helst, men jeg var over i hvert fald GoPro 2 faktisk, mener om ingen så længe. Så jeg kan begynde at optage, hvis jeg er ude at køre i min morfars traktor, eller på min minilæsser, eller et eller andet. Eller retter min traktor i min minilæsser, og alt det der lort. Så... Min hund er kommet pisset. Ej, hvor sjovt. Du skal gå ind i min ben. Der kom lige en person gående. Nå, i hvert fald. Ej, nu kommer min mor. Sådan en firmabil, som min mor kører rundt i. Så i hvert fald. Faktisk bare lige den tur her, og jeg vil gå. Og jeg kan lige så godt optage det, fordi så kan jeg se, hvor lang tid det tager. Nu har det taget 8 minutter og 45 sekunder. Jeg retter 9 minutter og 45 sekunder. Alle de gange, jeg lige stoppet op. det er sådan, at det kommer til. Det er det, det kommer til at foregå på. Med mine videoer og sådan noget. Skridspæt. Jeg kan tænke, at der kommer video op i morgen. Med hvad jeg kommer til at lave. Så mere blog. Og på tirsdag, der er det jo valentinsdag. Jeg tror, jeg laver sådan lidt daily blog også på den her kanal. Men i hvert fald, der skal jeg hjem til min kæreste. Hun der elsker knive og sådan noget. Så i forskellige sjove film, så jeg har jo opkøbt en kniv til en, der er lidt sjov-agtigt. Med skruetræk og alt muligt lige. Sådan lidt af det. Jeg har den faktisk her på mig. Hvis jeg lige kan mærke den. Sådan en ting her. Jeg kan se noget om lidt. Jeg laver en video med det. Tror jeg. Men der bliver jeg hentet af hendes bonusbror.
Ja. Klang nie im Ohren. Jeg tænker ikke, at jeg vil optage det, fordi han vil stadigvæk gerne se mig an. Og se, hvordan jeg er. Fordi at der var en anden fyr, som der knugte sin hjerte. Så... Ja. På grund af, at han blev mobbet af muligt, så knugte han sin... Så... Hvad havde han ved med at svare hende, hvis hun skrev og... ignorerede hende hele tiden og alt muligt, fordi han blev mobbet med det. Det er derfor, at jeg ikke lige kunne se mig. Ej, jeg føler virkelig, at der er en, der går efter mig. I hvert fald. Det er sådan set grunden til, at... at han lige skal se mig an. Men... selve hele familien har set mig an, fordi jeg kender den. Og jeg har kendt den i 14 år. Så... så jeg tror, at jeg overlever. Forhåbentlig. Men jeg tror i hvert fald, hvis hun går med til det, så vil hende og mig blokke. Blokke. Men jeg tror, at jeg ikke kommer til det, fordi at... hvis vi laver noget, så ser vi film, og så ligger vi og putter, og... så ligger vi og... lægger og griner over hinanden, og... alt muligt lort. Skal vi til at kaste op? Nå, i hvert fald. Den her video kommer til nok til at tage 12-13 minutter, 14 minutter måske. Jeg ved ikke, hvor lang tid det kommer til at tage. Nu er der ikke særlig langt igen. Så... ja. I kommer med på hele turen også. Når jeg går ind. Fordi... det har jeg lige lyst til. Men hun går stadigvæk. Og den har ikke skidt eller noget. Den er kun pisset. Så skal den tisse igen. Så... i hvert fald, det er de videoer, der kan komme op med Roblox, altså vlogging, eller blogging, og så vil jeg finde et optageprogram til min mobil. Sådan at, jeg kan optage et eller andet spil, for eksempel. Nu siger vi bare, Farming Simulator. Farming Simulator 2018 til mobil. Eller Minecraft til mobilen, eller et eller andet spil. Så, ja, det er sådan set det, jeg lige kan finde ud af lige for tiden med YouTube og alt det der, så, ej, den kommer faktisk til lige at tage 13-14 minutter, ja, der havde ret, 13-14 minutter. Så, men det er i hvert fald det, jeg kom til. Og nu har jeg godt nok sagt det et par gange. Men sådan er det, når man ikke ved, hvad man rigtigt skal sige. Andet med mine fingre, de er frosne, så det er den måde, jeg kan på, at jeg kan holde min mobil. Jeg kan... det er noget sjovt. Ja. Jeg bruger min mobil lige nu, fordi at GoPro'sen er ikke kommet, og jeg har bestilt den der edderkoppefod til den, og... til dem. Og ja. Ej, der går også en deroppe og lufter hund. Ja. Ja, i hvert fald. Og den der sugekop, sådan at jeg kan faktisk sætte en ud på forruden, hvis det er det, jeg har lyst til. Eller jeg kan sætte en på siden af traktoren, eller et eller andet lort, eller på minilæsseren. Kan jeg også sætte nogen. Jeg kan også sætte nogen, når jeg er ude og kan løbe med min pony. Kan jeg også sætte nogen på. Så, men det kommer jeg nok ikke lige til de første par gange. Jeg ved ikke, om man må. Det har man måtte på et tidspunkt. Så, ja. Nu er vi i hvert fald kommet ind på grunden igen. Går vi med alle de der træer, så nu kan jeg ikke se mig igen. Åh, der er ikke nogen hernede mere. Fedt. Så kan jeg komme ned og larme. Ja. Nå, det skulle ikke misforstås. Oh fuck. Det er glat. Derfor er det en fodre. Sidst der glød mig. Så glød jeg. Ved at løbe. Wow. Ja. I hvert fald. Ja. Nu går vi igennem porten. Vi har sådan en stor træd. Så, men jeg vil i hvert fald bare sige... tak fordi I så med på den her video. Og husk at like og subscribe. Og husk at dele kanalen. Og alt det der lort. Og...
das Gott sei Dank habe ich noch. Ja, ich weiß nicht, like, subscribe, Alter, so. Peace out.